alene, og jeg kan rigtig godt lide at lave nogle ting i min have. Det afstresser mig lidt, og nu har vi jo i marts, starten af marts, eller i slutningen af februar er vi nu, og det er tid til at klippe hylden ned, hyldebærtræerne, hvis du skal have glæde af dem til sommer og foråret, når der kommer blomster til juni. Fordi når du klipper det ned i den højde her, så kan du nå det nedefra og plukke blomsterne, eller hvis du venter til det hyldebær, så kan du stå nedefra og plukke dem. Og det gør jeg, det gør jeg hver år. Jeg har klippet den her ned, fordi så bliver den ikke mere, end jeg kan stå nedefra og nå den op. Og nu skal jeg til at klippe hylden ned her. Og okay, for os dødelige mennesker, hvad er hylden? Det er et hyldebærtræ, hvor du får hyldeblomster i, så ligesom du kan lave hyldeblomster saftevand. Og du kan også vente til bærene, de bliver moden, de hænger i klaser, og de bliver sort, og så kan du lave hyldebærsaft af dem. Fedt. Og hvordan gør man så, siger du? Med at klippe ned? Ja. Du klipper, så det er i en højde, fordi de vokser 1 meter cirka i løbet af sommeren. Og du kan se her, hvis du kommer tæt på, så kan du se, at der allerede er skud på det. Så det er jo der kommer nye blomster. Okay, så hvad man skal gøre det, inden der kommer nye blomster? Man skal klippe det ned enten om efteråret eller tidligere om foråret, for at nå at få, at de kan nå at gro og sætte blomster til, at du kan høste dem. Okay, så det er simpelthen lige meget, om man gør det om efteråret eller om foråret? Ja. Du har bare valgt at gøre det nu? Jeg nåede ikke at tage den her i efteråret, fordi der kom så meget regn. Men ellers så normalt, når jeg høster hyldebæren, så klipper jeg den ned der. Okay. Og derfor nåede jeg at klippe den der over ned. Okay, er der nogen steder, man ikke må klippe i den? Altså for at man ikke dræber den? Hvis du tager helt ned, men det kan den her grensaks jo heller ikke, så du tager bare sådan i en højde, du kan. Okay, så man må godt klippe så meget deraf? Ja. Og hvis den kunne nå, så må det også klippe her. Og det er godt nå at vokse ud til foråret? Ja, du skal bare holde øje med, hvor der er skud, så nu kan du se, hvis du kommer herover, så kan du se, der er et skud der. Det vil sige, så kan jeg godt klippe ovenover. Okay, så hun bare ikke klipper, hvor skuddene... Altså, nej. Ja, men nu klipper du det skud deroppe af jo. Ja, så kommer der jo ikke noget der, men så kommer den jo der. Okay. Men hvorfor klipper man? Vil man ikke gerne have masser og have dem store? Det er grunden til, at jeg klipper dem, det er jo fordi, at jeg ikke gider at skal stå på en stige for at høste dem. Ah, okay. Jeg vil kunne høste dem hernede fra jorden af. Og et hyldetræ, de bliver også så rangle, så er det nemmere at holde dem nede på den her måde. Okay. Pas på. Så. Fedt. Er der andre tips og tricks, man lige skal være opmærksom på, når man klipper sådan en hyldeblomstertræ ned? Nej. Eller er det bare sådan, det er? Og så skal du, så giver du det gødning, eller ikke gødning, du giver det kalk. Nu her også, der skal alle dine buske og frugttræer have gødning. Ikke gødning, kalk. De skal have kalk nu, fordi det fremmer, så rødderne de gror bedre, så de gror bedre oven for jorden. Og når jorden så bliver 9 grader varm, så må du give det gødning, men ikke før. Så lige nu må du give alle dine planter, du gerne vil have til at gro godt, kalk. Og hvordan giver man den kalk? Så er vi i gang i kalkningen, mor. Ja. Mega fedt. Og jeg tager handsker på, fordi ellers så får jeg hvide hænder. Og så smitter det simpelthen af overalt, men det er ikke noget, der er farligt for dine hænder, for det er jo bare kalk. Du kan købe kalk i løs, og du kan også købe kalk, som jeg har købt, perlekalk. Og det køber jeg, fordi det er nemmere at styre. Det andet, det er jo pulveriseret. Og så giver du lige sådan et par håndfulder. Og det gør du ved alle dine frugttræer, og jeg gør det også ved mine blåbær, fordi så sætter de bedre rødder. Og hvor køber man sådan noget derhen? Det køber du ved planteskoler. Jeg har købt det ved God Planteskole.